Som salgsleder i Jysk har jeg det overordnede ansvar for salgstallene i vores butik. At der skabes gode salgstal i butikken, kan jeg dog ikke klare alene. Sammen med min store manager sørger jeg for, at vi får planlagt dagen optimalt. Jeg har lært, hvor vigtigt det er at have de andre i butikken med på vognen, så jeg gør rigtig meget ud af at klæde dem godt på til dagen og opgaverne. Derudover bruger jeg meget tid på at træne mine kollegaer til at blive bedre sælgere, så vi sammen kan sikre gode salgstal. Jeg har også ansvar for forberedelse til opbygninger og kampagner. Det er vigtigt at få planlagt tingene ordentligt, hvad der skal ske og hvordan det skal ske. Jeg har også rigtig meget fokus på kunderne, og jeg synes, det er fedt at give en god kundeservice. Alting skal spille samtidig med, at kollegaerne er med. Jeg er rigtig glad for, at jeg har valgt Jysk, da det giver mig spændende karrieremuligheder.